Velkommen til nyhederne søndag aften, hvor vi kan afsløre, hvordan en radikal islamisk prædikant kommunikerer direkte med danske unge, hvor han blandt andet prædiker, at kidnapning og drab er nødvendige metoder i kampen for profeten Muhammed. TV2-nyhederne har gennem de seneste måneder fulgt kontakten mellem de danske islamister og deres lærermester, og vi kan her i aften give et sjældent indblik i deres kommunikation. Kongens Nytorv i København en dag i september. Unge muslimer bærer fredagsbøn. Men dagens aktion handler ikke kun om at bede til Allah. Det handler om at demonstrere vrede over krænkelsen af profeten Muhammed i et fransk satiremagasin. De unge mænd her er salafister, ultrakonservative muslimer, der ønsker et opgør med demokrati og vestlig kultur. At islam vil dominere over hele verden, selvom de vantro hører det. Og på denne dag på Kongens Nytorv lægger de ikke skjul på, at de støtter Osama bin Ladens metoder. De unge mænd ringer op til en indflydelsesrig prædikant i Libanon. Der er tale om denne mand, Omar Bakri. Han er kendt for at hylde al-Qaida og har kaldt bombemændene fra 11. september for de pragtfulde 19. And the giant of the Islamic State is going to rise up again. And it's going to be a true fact in reality, even in Europe. Denne dag holder Omar Bakri altså tale på Kongens Nytorv via en telefonforbindelse og formidler sit budskab i fuld offentlighed. Han siger til de unge danske islamister, at man skal dræbe folk, der håner profeten Muhammed. Forsker Kate Østergaard har nærstuderet netop denne islamiske gruppe, og hun er overrasket. Det er virkelig en skærpelse af, hvad jeg nogensinde har set dem gøre. Hun finder den tætte forbindelse til prædikanten i Libanon stærkt bekymrende, og mener, at radikaliseringen har nået nye højder. Altså, jeg har ikke tidligere set dem udtrykke sådan trusler direkte, eller opfordringer til vold og til drab. Og det synes jeg, for mig virker det som noget meget nyt. Jeg er ikke sådan særlig skræmt over, at de går og råber jihad, men jeg synes, det er virkelig bekymrende, at de sådan direkte siger død over en tegner. På Kongens Nytorv fortsætter Omar Bakri sin tale. Those people who are making films and making, pictures and photos and caricatures against our messengers, watch out. In Islam, there is capital punishment for anybody in front of our messenger. De danske islamister kvitterer med et kald til jihad vendt mod Vesten.